Ja, så prøver vi igen. En ny mark. I regnvejr. Hvad har vi her? Vi har regnvejr. Ja, det har vi i hvert fald. Du har et signal. En 14'er. Okay. Og jeg skulle have gået den op i bunken et andet sted. Ja. Ja, det vi elsker derinde, sådan en mudderværk her. Ja, det er dejligt. Ja. Kommer et eller andet her. Ja. Og det er... I øjeblik. Nu briller lige regn til, så det er rigtig godt. Åh, okay. Det er lige det rigtige... Hvad skal jeg sige? Jo. Rigtig gamle... middelalderknap. Det er de der store... Jeg kan se mudder, men der... Det er jo ordentligt øje på. Den er god nok. Ordentligt øje på, ja. Den håndlavede en. Okay. Så... Der er mange, der ikke kan lide at finde knapper med, jeg synes sgu. Ja. I sagde, det er meget hyggeligt. Jeg kan godt lide at finde knapper. Så det er fint. Nå, hvad har vi så her? Et 15 signal. 15, okay. Og det skal være oppe i det her. Ohohoho. Der kommer jo en mønt. Der kommer en mønt, jo. Hul i. Ligner en velkendt, gør det ikke det? Jo, det ser meget velkendt ud, bare set. Christian den 10. ja. Enøer, eller hvad? Ja. Det er bare det årstal, vi skal putte, når vi kommer hjem. Ja. Men det var da en god start, en gammel knap og en mønt. Det må jeg sige. Ja, en lykke. Tak. Nå, hvad har vi så her? Et rent 14-signal. Okay. I den senere tid har vi fundet lidt knapper på det. Ja. Og så regner det igen. Ja, det er både dejligt. Ja, den flot. Det er også værd, hvad du godt flør det, ikke? Det ligner nu ikke en knap. En mønt igen. Det er en mønt jo. Ja. Og kan du se i mudder, hvad det er? Prøv lige at tjekke en gang. Ja, det kan vi godt. Det er en delfin enør. Så umiddelbart ser den ud til at være pæn kvalitet. Fint. Godt. Tillykke igen. Tak. Nu er du altså lækker, det er de sidste 5 minutter været muse stille. Har du fundet noget godt, eller hvad? Ja, jeg har fundet en meget, meget tynd mønt med 13-signal. Okay. Og hvad har vi liggende her? Der har vi en lille skillingsmønt fra 1812. Ho, ho. Det er fandme en god dag på marken. Ja, du kører der med klatten. Jeg har fundet den knap der. Og vi så jublet over lige før, det har der så fortrudt. De bliver jo ældre og ældre, så det er jo godt. Hvad har vi her? Flakne 16, 17, 18. Og jeg skulle lige komme op her. Ja. Ja. Ah, der kommer den. Det er... Kender du, når du gør sådan her? Det plejer at være en klassiker, når du gør sådan. Musketkugle. En lille bitte en. Ja. Ja, ja. Men den var der. Den var der. Her så har jeg en 13-14. Okay. Med en forfærdelig lyd. Men nu... Jeg er desperationens mand, så jeg prøver at finde noget af. Arbind jo. Jamen. Ja, der er kongen af store bundhavre. Det skal jeg da vinde. Ja. Jeg ved da, hvad? Det ligner sådan set meget godt det, du plejer at finde. Ja, der er faktisk et ret fint mønster på. Ja. Og en dut. Der er en 20'er i klumpen. Hvis du vil se, når jeg knæder. 20'er i klumpen, simpelthen.
Åh, oh, roligt. Det var en mønt. Tillykke. Du har fundet en mønt. Ja. Hvad er det for en? Kan vi se, hvad det er? Det er ikke fint, at bine. To øre. Oh. Så var egentlig Christian den 10. Dem finder vi nogle stykker af. Ja. Dem der med huller i. Det var fint. Ja. Endelig en mønt. Så har jeg en 16-18 med en rimelig skrættende lyd. Okay. Og der skulle også være her i bunken, altså jeg stikker mig frem til. Hedder med hav. Bum bum, hvor er det? Hallo. Hallo, hallo. Det, det ser grønt ud. Er det en grøn en? Jamen, er fint. Ja. Er det et tal på, kan jeg se? Et tal, ja. Hvad så står der? Rigsbank eller sådan noget, jeg skulle lige svære at se. Men der må jeg lige senere komme hjem. Ja. Nå, hvad har vi så hjem? 12-13 signal. Okay. Ja, okay, det var det. Der er den jo. Den er også, jo en rigtig klassiker. Den har også været savnet sidste på gangen. Ja, vi, nu var den der. Ja. Jeg håber, at du fandt en ring igen. Som man siger. 14, 15, 16. Okay, det er spændt og bredt. Ja, det var også en klub, men jeg skulle ikke have jo en klumpen mere. Det lyder jo lidt som flotten. Nå, jeg er jo småt, tror jeg. Okay. Er der en lille stor blik igen? Ja, tror jeg sgu også. Hvad er den? Det er rigtig flot, det. Ja. Hov. Det ligner ikke helt det blik, som vi lige snakkede om. Er det et blikfang? Ja, et blikfang. Det, jeg tror, det er en Christian Tine 25. Jeg tror, det er en øre igen. Ja, det kunne godt lide. Ja, men... Det var en mønt, jo. En mønt var en mønt. Ja, så det er fint. Yes. Ja, hvad har vi her? En 12-13. Okay. Sådan en rimelig lyd. Ja. Fisken op her. Og det er... Ja. Det kan faktisk godt ligne spidsen af en fibel. Lidt faktisk. Hvad ser du? Der bøjer også sådan rigtig om bagved. Ja. Ja, det må vi lige... Den skal jeg lønne hjem og kigge på, men udenbart... Min udenbart bud, så er det spidsen af en fibel. Ja. Så... Okay, yes, men hvis det er gammelt, så får du lige knuckles. Jeg har en 21-22 med sådan en rimelig god lyde, faktisk. Ja, okay. Lige i overfladen her ude. Og vi har fået lov at se solen lidt. Ja, det var dejligt at gå frem med hele dagen. Det fik jeg da meget godt. Ja, okay. Ja, okay. Og det er... Ja. Jeg er ikke en stor hesteekspert, men altså, det kunne jo være noget til et sadel eller sådan noget. Ja, det er ikke. Det er et godt spørgsmål. Ja. Der er en god farve i hvert fald. Ja. Men hvad det er, det tør jeg sgu lige sige. Nej, det tør jeg. Men der ryger jeg med hjem, ikke? Ja. Jeg har en 30-31 her. Åh, det var jo noget signal. Ja, jo. Det er ikke stor i hvert fald. Nej. Åh, fantastisk. Åh. Åh, hvor er det utroligt. Bop, bop.
Åh, det er min bedste dag. Okay. To skilling. 18.15. Wow. Ja, det ser jeg godt og lækker. Ja. Hvor er det flot overhovedet. Ja. Faktisk alle de mønter, der er faktisk været flot. Det regner vi med i hvert fald. Sådan lige hvad vi kan se. Det er også fint flot. Nå, hvad har vi der, mester? Det er 15 signal. Okay. Er det mønten? Kunne det jo godt være. Der ligger noget der i hvert fald. Mønt og knap. Knap, mønt. Ja. Det er bunden knap. Ja, ligner faktisk min. Var det, ja, det minder noget. Bare mindre end min. Ja. Som man siger. Men ja. Et bundeknap, det var min første dag i dag. Tillykke med det.